Her er Max 100, en vaskeægte vandsparehelt. Han er nu nået til et vigtigt tidspunkt på dagen i forhold til at spare på vandet, nemlig badet. Her er der store mængder vand at spare, selv med en ganske lille indsats. Før du overhovedet tænder for vandet, kan du starte med at installere en gennemstrømningsbegrænser i bruseren. På den måde sparer du 25% vand, når du bader, men badeoplevelsen er stadig den samme. Skru bruseslangen af armaturet og skru gennemstrømningsbegrænseren på slangen. Husk pakningen og skru så slangen fast på armaturet igen. I et 5 minutters bad giver gennemstrømningsbegrænseren en besparelse på 15 liter. Inden du går ind under bruseren, kan du starte et æggeur, så du har styr på badetiden. Husk, maks 5 minutter. Et enkelt minut koster 9 liter vand, så hvis du reducerer badetiden fra 10 til 5 minutter, sparer du hele 45 liter. Et hurtigt bad er altså en af nøglerne til store vandbesparelser. Og se, nu kommer Maxine. Hun skal også i bad. Som rigtige vandsparehelte går de selvfølgelig i bad sammen. Og badet behøver stadig ikke vare mere end 5 minutter. På den måde sparer I et helt bad. Når du går i bad alene, skal du altid huske at slukke for vandet, når du sæber dig ind. Der er ingen grund til at lade vandet løbe, når du alligevel ikke bruger det. Så kan du sæbe dig ind i ro og mag. Hvis du undgår blot 1 minuts rindende vand, sparer du hele 9 liter. Det siger sig selv, at badekarret er en rigtig vandskurk, så det bør du naturligvis undgå. I hvert fald til hverdag. Så er de 5 minutter gået, og vi har sparet en masse vand i badet. Så husk, monter en gennemstrømningsbegrænser, hold badetiden nede på maks 5 minutter, gå gerne i bad sammen, sluk for vandet, når du sæber dig ind, og undgå så vidt muligt karbad. Så er du godt på vej til at blive en rigtig vandsparehelt.